Når man skal differentiere en funktion gange med en konstant, bruger man den her regneregel, hvor det er, at man først differentierer funktionen, og så ganger konstanten på. For at bevise det, vil jeg bruge tretrinsreglen. Første trin er tilvæksten, hvor det er, at man finder tilvæksten. Først finder jeg tilvæksten for den her, som er, hvor det er, at man plusser ændringen, som er delta x, og så minuser man startsværdien. Og om på den anden side af lighedstegnet gør man det samme. Ved den her kan man så sætte k uden for en parentes. Nu vil jeg gå videre til anden trin, hvor det er, at jeg dividerer med ændringen delta x. Og det gør jeg først på den første side af lighedstegnet her. Og dividerer med delta x. Og så gør jeg det samme på den anden side af lighedstegnet. Og dividerer med delta x. Så vil jeg gå videre. Og her kan man så sætte k uden for brøken. Så det bliver k gange brøken. Og det er så kun herfra, den skal gå. Og så delta x. Så vil jeg gå videre til tredje trin, hvor det er, at man finder grænseværdien, hvor delta x går mod 0. Og det gør jeg først for det første led. Jeg kan lige skrive det her. Hvor det bliver til f for det første led, hvor det er det samme som f-mærke. Så gør jeg det på den anden side af lighedstegnet, hvor vi har konstanten, der er ganget på her. Og så bliver brøken til g-mærke x. Og på den måde har jeg bevist den regneregel, vi har her.